Han bliver samlet op. Han bliver samlet. Er du klar? Ja. Vi går her. Kom på næste op. Op med hænderne! Kom her! Slip ham! Slip ham! Vi har en betjent, der er kidnappet. Vi har en med maskingevær i hånden. Vi har brug for yderligere assistance, bare med skift. Nu er 70, gå ind og tage vores politibil. Fortsætter bare til fods efter ham. Kom her! Ikke gå! En person nedlagt. Vi har vores betjent. Goddag, gutter. Dag! Kan det blive ødelagt? Kan jeg få min stripsag? Han lavede den hurtigt. Ja. Lille hund, mand. Nå, så er de rigtig sundt med dem. P9 er plejer med en forespørgsel til 059. Kom! 059, kom! Ham du havde eftersøgt med vold, var det med en pelsjakke og et dreadlock-jakke? Yes, den er korrekt. Yes, jeg har ham med på White Out.